Parasport Danmarks svømmehold er for dig, som søger et fællesskab, hvor trivsel og udvikling er i fokus. Der er et hold for dig, uanset om du er nybegynder, har svømmet i mange år eller drømmer om at deltage ved internationale stævner og mesterskaber. Holdene er et supplement til din træning i din svømmeklub og ruster dig til at trives på din egen hjemmebane. Hvis du ønsker det, kan det være din vej til at deltage i Special Olympics World Games, Virtus Global Games og de paralympiske lege. På alle hold vil du møde kompetente trænere, der vil udvikle dig som svømmer. I bassinet møder du ligesindede, og du kan være dig selv. Der er trygge rammer om træningen, så du kan fokusere på at blive bedre, mens du har det sjovt. Parasport Danmarks trænere samarbejder med dine klubtrænere, så der er sammenhæng i din svømmetræning, og er du ny, vil vi hjælpe dig med at finde et godt klubtilbud. Vil du høre mere, så kontakt Parasvømning ved idrætskonsulent Anne Dorte Andersen på ada@parasport.dk eller på telefon 21 34 44 24. Du kan også se mere på vores Facebook-side og på vores hjemmeside.